Local News. I dag er kommet i Ølgårdhallen, hvor jeg sidder her med Thomas Pedersen, som har med ØF Volley at gøre. Og Thomas, ØF Volley, hvad er det for en klub? ØF Volley er en klub, som der både har med kids volley, men også med nu med teen volley, hvor vi ligesom, og ungdomsvolley, hvor vi ligesom prøver at få videreudviklet de unge til at komme op og spille det, vi også kalder voksenvolley, normal volley. Vi er ikke den største klub, men vi har da trods alt godt 20 teen-spillere og kids-spillere, som vi prøver at få hævet op i niveau nu. Men jeg tænker på, jeg kan se, at det er kun piger. Ja, lige på det her hold, der er, på kids-volley-holdene, der har vi også nogle drenge. Ja. Og det er jo lige med, at man lige får ramt en klasse, eller lige en overgang, hvor man ligesom lokker dem med. Kids-volley og teen-volley er en ikke så populær sport på de her egne her. Hvis man tager til storbyerne, så er det et helt andet billede, man har der. Ja. Er der noget med, at I har noget samarbejde med andre klubber? Det har vi nemlig lige præcis. Vi har i forbindelse med for ligesom at få spredt og samlet de børn, som der godt kan lide at spille, det er, så har vi samarbejde med Norden Skov, og Varde er også ind over der, og Tistrup er også med ind. Så man kan sige, at alle de der små omkringliggende klubber, som der ikke ligger stab, når de begynder at komme op i ungdomsniveauet, skal stable et helt hold, så går vi sammen der. Vi så, der kommer, de var fedt fra Vestjylland af dem, der kom ind lige før. Prøv lige at fortælle lidt om dem. Nej, det er nogle spillere, som der er på kontrakt over i Norden Skov. I forbindelse med samarbejdet, så kan vi låne dem og ligesom få dem ud. Og det er to amerikanske spillere. Det er Nick, som der spiller på deres første divisionshold, og så Kathleen, som der spiller på deres damehold. Og de har jo virkelig ambition for volleyball, så det er jo kun fedt, at man kan ligesom drage dem til nytte i selve træningerne og få lidt mere seriøs træning. Og børnene synes jo kun, det er sjovt, når der så også kommer en professionel udlænding ind og hjælper med at træne. Nu siger du ambition. Hvordan ser det ud med jeres ambitioner her i ØF Volley? Jamen, jeg prøver jo ligesom nu at få steppet lidt op. Der har jo ungdomsmæssigt ikke været noget i mange år her i Ølgod. Og nu prøver jeg ligesom at se, om vi kan få vækket lidt til live igen. Ølgod har faktisk en gammel tradition for at være en volleyballby. Da jeg flyttede hertil for godt 11 år siden, der er det døde det hele sjovt nok. Men nu vil jeg se, om jeg kan få det liv i det igen. Ja. Jamen, det må du have held og lykke med. Tak skal du have.